Så ja, det her bliver jo så den første opdatering på min rejse. Det er dag 4 lige nu, og jeg er lige nu i Alaska i Talkeetna. Det her sted hedder Talkeetna Roadhouse, og er sådan en lille sted, hvor du kan få lov til at sove. Jeg er så selvfølgelig i bunkrummet, hvor jeg har en topseng. Jeg tror, der er en anden herinde, men jeg har ikke mødt personen endnu. Så har lugtet lidt sjovt, men det er så hvad det er. Indtil videre så har jeg været på Island. Det var rigtig, rigtig fedt. Jeg er næsten lidt skuffet over, at jeg ikke har flere dage på Island, fordi Island er virkelig, virkelig fantastisk. Altså det er virkelig umådeligt. Men jeg tog The Golden Circle, mens jeg var der, som er sådan en tur rundt og se de to kontinentplader, der mødes, og en gejser og et vandfald, det gyldne vandfald, og så en kirke. Men kirken sagde mig ikke så meget, og vi fik heller ikke rigtig lov til at komme ind i den. Så tog jeg ud til Blue Lagoon dagen efter, og så gik resten af dagen ellers rigtig med at rejse. The Blue Lagoon det er ret flot, og det er også ret rart at være der i vandet i et stykke tid, men så begynder det sådan at være lidt varmt og lidt ubehageligt. Det var meget, meget mennesker, og det var meget sådan, ja, for turister-agtigt, så jeg synes mere, at turen rundt med The Golden Circle var imponerende end The Blue Lagoon, men sådan er jeg jo. Men som sagt, så gik resten af dagen med at rejse. Jeg mødte en kanadisk kvinde, Carolyn, tror jeg hun hed. Og hun, vi fulgte stadig i The Blue Lagoon, og vi fulgte stadig ind i lufthavnen. Det var meget hyggeligt at have en at snakke med. Og ellers så kom jeg her til Alaska med fly. Det tog 7 timer. Der er en lang flytur. Og da jeg kom hertil, jamen jeg kom her en dag før, end jeg havde regnet med. Jeg havde troet, jeg kom her i dag, og ikke i går. Så jeg fik mixet tidszonerne op. Og det betød så, at min shuttle ikke var der til at hente mig. Men det var fint nok, for jeg ringede bare til dem, og så hentede de mig i et hostel i stedet for. Og jeg blev kørt til, at hende damen fra informationsdisken, stod bag informationsdisken ude i lufthavnen, hun kørte mig simpelthen, fordi hun havde fri, men samtidig med, at vi var det sidste fly, der kom åbenbart. Og jeg var den sidste, der kom ud, fordi jeg skulle dobbelttjekkes af sikkerhedsservicen. Så hun kørte mig til det her lille hostel, som basalt set bare var et hjem, som nogen havde lavet om til et hostel, og det var virkelig hyggeligt og virkelig nice. Og der mødte jeg så Dominic og Juan, som var 2 New Yorkere, der skulle på tur heroppe i et eller andet sted oppe i Alaska. Jeg er ikke helt styr på, hvor de skulle hen. Og vi spiste så på Wendy's sammen der om aftenen, og det var også rigtig hyggeligt. Ham der Dominic, han kunne virkelig snakke meget, men det var også meget rart, fordi meget tiden så, når man snakker med folk heroppe indtil videre, så har det været meget sådan, så snakker man lidt, og så er der meget stille. Og Dominic, han blev bare ved med at snakke. Det er en kvalitet i nogle mennesker, og jeg tror, det havde jeg lidt brug for, så det var jeg glad for. Men så jeg der, og så nu har jeg så taget med Go Purple Shuttle herop til Alaska, op til Talkeetna, og ja, så skal jeg på det der kursus i morgen. Det er også derfor, jeg laver opdateringen nu, fordi så tror jeg ikke, at jeg ligesom får mulighed for at lave noget som helst de næste 15 dage, så ja. Men jeg er spændt. Jeg snakkede lige med nogen her på det her sted, der har været af Mountaineer åbenbart, og de var meget imponeret over, at jeg tog det her som min første nogensinde. Hvilket gør mig lidt mere bange i virkeligheden, men jeg stoler på, at det jeg har læst og det jeg har forstået omkring Alaska Mountaineering School kommer til at være fint. Så. Men jeg er spændt, og indtil videre så er alt fint. Jeg savner selvfølgelig alle dem derhjemme, og tænker på jer, men jeg er også glad for at være på eventyr. Så. Det var det. Over og